være ude på. Ja, jeg tog også fejl af min. Prøv at holde den knap så hårdt, Peter. Prøv at holde den knap så hårdt, Peter. Nå, Pede. Hvad side vil du have den til? Jeg er sgu ligeglad. Jeg skulle hellere betale der, og så kan jeg... Gør du bare herom med den? Det er fuld fart af, Lars. Det gør jeg nu. Hvad? Det gør jeg lige nu. Det er fint. Fint fisk. Så går du bare lidt tilbage der. Ja, Jeg skal det her. Jeg fandt ud af... super. Sådan. Den der lige skal lige bindes op. Ja. Jeg klipper den lige. Ja. Bare korten. Sådan. Så har vi Walter Fox. Er det den her? Så der var jeg sagde med det der baltikblink der. Hvad siger du? Se hvad jeg sagde med det baltikblink der. Nå, tog lige det. Ja, ja. Det var godt. Sådan det. Tillykke med det. Tak. Tillykke. Det skulle da en lille en. Ej, en god en. Fine fisk. Smil til fotografen. Okay. Jeg tror det er et dask mere. Hold op i. Ja, det gælder. Tillykke med det. Tak. Tillykke. Det skulle da en lille en. Ej, en god en. Fine fisk. Smil til fotografen. Okay. Jeg tror det er et dask mere. Det skulle da en lille en. Ej, en god en. Fine fisk. Smil til fotografen.